Velkommen til Elbilklubben, Danmarks førende online-fællesskab for elbilentusiaster. Her samles passionerede elbilister for at dele viden, erfaringer og nyheder om alt, der vedrører elbiler. Uanset om du er nybegynder eller erfaren elbilejer, vil du finde et fællesskab fyldt med støtte, råd og spændende diskussioner. Forbindelser mellem mennesker med samme interesse har altid været vigtigt. Det er netop derfor, Elbilklubben blev skabt for at bringe entusiaster sammen, skabe netværk og styrke det fællesskab, der driver os fremad. Med din egen medlemsprofil kan du dele dine interesser, erfaringer og færdigheder. Dette gør det nemmere at finde ligesindede og udvikle stærke relationer. Grupper i Elbilklubben giver plads til mere fokuserede diskussioner og samarbejder. Her kan du finde specifikke rum for fælles interesser og mål, hvilket skaber en følelse af tilhørsforhold og fælles identitet. Vores beskedfunktion gør kommunikationen nem og øjeblikkelig, så du altid kan dele idéer og få feedback. Det skaber nærhed og styrker samarbejdet, selv på afstand. Og det stopper ikke her. Med Elbilklubben kan du invitere dine venner og gøre fællesskabet endnu stærkere. Bliv en del af vores grønne rejse, og lad os sammen køre fremtiden i møde. Velkommen til Elbilklubben.